nu! Medarbejderne hos entreprenørvirksomheden Frisesdal i Vejen er blevet vilde med motion. Jeg havde aldrig troet, at jeg skulle få lyst til at lave motion. Det giver helt klart et godt sammenhold. Det hele begyndte med, at Sten og en kollega syntes, de var blevet lidt for runde om maven. Vi kontaktede en af vores chefer og forlagde, at vi havde brug for at få hjælp til at komme i gang med at tabe os. Kunne vi ikke gøre noget for, at vi måske tabte os lidt? Vi fik det bedre. Vi kører som chauffør, og vi føler ikke rigtig, at vi bevæger os. Og han hopper på med det samme. Jeg synes, det er en fed idé, og han vil gerne støtte os. Projektet blev kickstartet af Lindy fra tv-programmet Rigtige Mænd, og der blev tilknyttet en sygeplejerske og en instruktør. Omkring 40 af de lidt flere end 100 ansatte var med fra begyndelsen. Ja, det har været altafgørende for mig, at det har været her på arbejdspladsen i forhold til den opbakning og det sammenhold, vi har alle kollegaer. De synes jo, det har været fedt. Vi har lavet helt vildt mange forskellige ting nede i Vejen Idrætscenteret med alt muligt. Forskellige, som vi har yoga og dans, og vi har været ude og spille floorball og jeg ved ikke hvad. Og der skal være plads til alle. Det skal være sådan, at dem, der vil træne en gang om ugen og en gang om måneden, de kan være med. Og det skal være dem, der også vil mere end det. En del af projektet er virksomhedens cykelhold Green Team, der netop har gennemført det 120 km lange cykelløb kyst til kyst på mountainbike. Og for Frisesdal betyder motion og forebyggende aktiviteter både noget for dagligdagen, for rekrutteringen og for resultaterne. Alt hvad vi kan gøre er positive ting med motion, sundhedsordningen, tal positivt, være i øjenhøjde med hinanden. Det kan kun bidrage til en bedre hverdag. Og så ligger der vel også i, så er der vel færre sygedage. Det kan man vel ikke undgå andet. Jo, Jan!